Velkommen til sproglaboratoriet. I dag skal vi lære det fantastiske sprog, Lapnutski Bratsali. I Lapnutski Napskadi landet, der har de talt dette sprog i mange, mange hundrede år. Og det, der er vigtigt for deres sprog, det er, at man skal få lydene til at ligge bag i munden. Ha, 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 ha. Og så trække det frem i spidse, små lyde. Vi starter med det. Den flotte sætning i Danmark, som hedder rød grød med fløde, og I siger langsomt efter mig. Lagnet, lagnet. Læg mærke til, hvordan det kommer op fra hinden, eller fra ganen, eller halsen. Lagnet, mod næsa, gulmeda. Den kører op, ned og hen. Lagnet, lagnet, lagnet. Op, ned, op. Det er meget, meget nemt, hvis man bare lærer rytmen at kende. Vi prøver sammen. Rød grød med fløde. Lop, næp, lop, næp, lop, næp. Tak for i aften.